Tænk dig om en gang igen, når du får brug for en engangsting. Du kan skrue et puff for brud, uden at blive skør i dit hoved. Når du har bundet lasken fra flasken, så fyld den op igen, Thor. Hva? Nå, ja, det er mega vigtigt, at vi genbruger. Hey, vi nørder det her beat, så du kan bruge dine ting på repeat. Hey, en simpel dynamik. Du tror det er svært, men det er det slet ikke. Næ, for det er 0 gange 1 gang, så det er fra nu af. Vi har en plan, en plan, der skal der ud af. Vi fylder dig med tricks, det er så nemt, ja, yeah, ja. Yeah. Det skal gå rundt og rundt, synge med her. Din røv, den skal tørres med blad i papir. Og du skal købe en tandbørste af bambus, aldrig plastik mere. Ligesom et vind, det er så svært at gennemskue. Alt der kan bruges igen, det skal du genbruge. Nej, du skal ikke kun bruge det en gang vel. Det skal gå rundt og rundt som en karusel. Det skal gå rundt og rundt som en karusel. Bambus. Du skal vaske håret en gang om morgen. Måske det klør lidt, men prøv nu lige at høre lidt. Prøv at droppe de sure rør. Det kan faktisk have betydning, hvad du gør. Din leverdrik skal ikke i stand i jorden mere. Selvom at gummen smager lidt af først, når det bliver frikvarteret. Men det kan stadig spises, hvis du vil. Heller skide ud end smid, ikke med meget spil. Din røv, den skal tørres med blad i papir. Og du skal købe en tandbørst af bambus, aldrig plastik mere. Ligesom et vindue, ikke så svært at gennemskue. Alt der kan bruges igen, det skal du genbruge. Nej, du skal ikke kun bruge det en gang til. Det skal gå rundt og rundt som et karusel. Det skal gå rundt og rundt som et karusel. FN, altså de forenede nationer, det er en organisation, der kæmper for blandt andet klimaet, og de har altså lavet 17 verdensmål. Et af dem, det er verdensmål nummer 12, og det går ud på, at vi skal passe bedre på naturen, ved at smide mindre ud og genbruge mere. Prøv bare at se her. Det 12. verdensmål. Jeg gider ikke have CO2 i min luft, så hold din brutter inde. Det er snus fornuft. Det er slut med de der plastik, knive og gafler. Du skal bruge dine hænder, når du spiser de vafler. Og dit toiletpapir er ikke engangs mere. Brug det samme stykke, til du ikke kan se det hvide mere. Køber kun økologisk, for alt andet er da pisdom. For Jesu brødre ved, at det skal gå rundt og rundt og rundt. Du skal tørres med blad i papir. Og du skal købe en tandbørste bambus, aldrig plastik mere. Ligesom et vindue, ikke så svært at gennemskue. Alt der kan bruges igen, det skal du genbruge. Men du skal ikke kun bruge det en gang til. Det skal gå rundt og rundt som en karusel. Det skal gå rundt og rundt som en karusel. Skal vi tage den igen? Okay, dokie.